Nå, Mathias. Så vlogger vi igen. Ja. Nå, Anders. Første vask af Citroën, efter den har fået en tur med BX Graphene Coating fra Art Design. Yes. Nu har vi, jeg vil ikke sige, at vi har snydt lidt, men vi har lavet en lille test med noget insektfjerner. Men det er en helt anden video, som I kan tjekke ud på kanalen også. Men i dag nu skal vi sådan egentlig give den sådan den første sådan rigtige vask og se, hvordan performer den her coating her. Og kan allerede godt afsløre, at på fronten, hvor bilen den var sådan ret hævet af insekter, der gik det altså meget, meget nemt med at få dem af. Det var virkelig en fornøjelse. Og det er jo noget af det, som vi, det er noget af det, som vi bestræber os efter, når det er, at vi bruger tid på at lægge en god lakforsegling på bilen. Det er jo netop det der med, at der skal meget lidt til for os for at rengøre bilen. Så i dag, jamen det bliver skumforvask, shampoo, spule af, aftør. Og det er sådan set det. Og det er sådan set langt hen ad vejen sådan en vedligeholdelsesvask reelt set bør være for jer derhjemme, som der har en god lakforsegler på, ikke? Så jeg vil sige, det var lige før, det var svært at lave den der insektfjernertest, fordi at produktet havde svært ved at sidde fast. Ja, lige præcis. Man var faktisk ind og røg insektfjerneren på, så perlede de sådan set, at coating den prøvede at afsky insektfjerneren. Og vil jeg godt lige prøve at se her, før jeg putter forvaskproduktet på her, ikke? Hvis vi lige kommer ind på fronten her. Altså nogle rimelig skarpe beats, ikke? Jo, det må man sige. Han er altså, der er altså smæk på. Jeg vil sige, en insektfjerner på fronten her, og så spule af med vand. Bare allerede nu, bare af det, der vi spuler. Ja. Der kan man godt tænke lidt, okay, hvad skal jeg nu lave? Fordi, altså, bare en hård vandstråle, jamen det tager simpelthen det meste af småret. Så jeg vil sige, det som vi gør nu, det der med at lægge den i blød og sådan noget, det er lidt pro forma, fordi det er noget, som vi normalt gør, ikke også, ikke? Så der er jo nok mange, som der vil sige, at jamen, kan jeg ikke så bare spule den ned, og så egentlig så bare håndvaske den med shampoo? Jo, generelt set vil jeg sige, at du godt kan. Der kan jo selvfølgelig godt sidde en lille smule film ind under, hvor der kan sidde lidt snavspartikler. Så derfor er det altid en god idé lige at skumme for at vaske bilen. Man kunne vel også gøre det, at man tog et produkt som Optimum No Rinse, og så tog, kan man sige, sådan en polymerbaseret vask af bilen uden forvask. Det kunne man sagtens. Man kunne sagtens bruge No Rinse, og så selvfølgelig holde sit vandforbrug nede. Så længe bilen den ikke er mere beskidt, end den er her, så vil det også være en super løsning, hvis det var bare noget, der skulle tage 20 minutter, 25 minutter. Ikke? Ja. Vi skummer af. Yes. 26 jord op inden. Snow foam. 26 jord op inden. Skumlanse. Så må vi se, hvor lang tid det kan sidde på bilen, når den er så forsejlet, som den nogle gange er, Anders. Men det er jo relativt klæbrigt, så vi sidste gang. Det ja, her, men det er det. Det er en af dem. Og igen det der med, hvis du gerne vil holde dig sådan lidt på den grønne gren, så er 26 JPN-produkterne, det er vejen, du skal gå. Alle de her vaskeprodukter, som vi bruger, jamen de er biologisk nedbrydelige. Biologisk modbydelige. Biologisk nedbrydelige. Yes. Så det vil jo sige, at lige så snart, at det kommer ned i jorden, jamen så nedbrydes det naturligt i naturen. Så du kan godt stå hjemme i din indkørsel og vaske bil med de her produkter her, med god samvittighed. Men det sidder da meget godt fast her på siden. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Jeg synes, det er okay. Blandingsforholdet er 200 ml til 800 ml vand, så det er måske sådan en lidt fed blanding, ikke? Yes. Men det var egentlig også bare for at sikre mig, at det bare kunne sidde en lille bit smule den her keramisk forseglede overflade her, Anders. Jeg må sige, at selvom det er, 10 dage siden, vi polerede og coatede den,
så må jeg sige, sådan, når den holdt herude, bilen, og du kører jo ret mange kilometer, så synes jeg faktisk, at den så ret fin ud, og den havde stadigvæk det her våde look. Bevares, den blev selvfølgelig noget støvet og sådan noget der, men jeg synes faktisk, at den holdt sig sådan ret godt. Så ja. Altså, lige en vask, hvor vi fjerner det der støvfilmlag, det er jeg også ikke så overbevist om, så er vi sådan tilbage til der, hvor vi, ja, til der, hvor vi var, ikke? Jo. Bare lige fordi vi kan, ikke? Det kan være, der lige er kommet pollen og sådan lidt alle mulige steder. I øjeblikket, der er så mange af de der rapsmarker. Bilen, den kan, vi har rapsmarker herude omkring, hvor vi bor, så når man holder her en dag, så er bilen, den er helt gul. Sådan op på taget og sådan noget, når man har holdt her en dag med de her pollen her, så... Ja, man kan godt fange dem derude, markerne. Ja. Så man kan sige, lige det der med at lige få det væk fra de kroge og kanter, der er. Og så igen det der med at bruge en blød pensel. Nu er det her den her Autoglans Supersoft her, ikke? De berører ikke sådan. Vi skal ikke trykke hårdt eller noget. Vi skal bare lige berøre de der steder der, hvor vi ved, at der kan være en krog eller en kant, hvor de her pollen her, det kan sætte sig sådan ned i kanten. Og hvor at, vi ved, at når vi kører med vores vaskehånd, så er det ikke lige sikkert, at vi får det væk. Mathias, noget med, at man ikke må vaske sådan en ny keramisk slags forseglet bil i et stykke tid? Eller? Jeg vil sige sådan helt grundlæggende om sommeren, hvis du påfører en keramisk coating der, jamen så vent gerne en uges tid med at vaske bilen første gang. Ja. Påfører du en keramisk coating om vinteren, jamen så er det sådan cirka det dobbelte. Og det er fordi, at der er en hærdeproces, som der sker i lang tid på nogle coatings, faktisk helt op til 30 dage efter, at den er påført. Og i den rum tid, jamen der er den faktisk en lille smule, hvad skal man sige, følsom for, hvad det er, man udsætter den for. Så det er en god idé, det der med, at selvom man putter coatingen på, og så kører man en tur, og så bliver den beskidt og sådan noget der, jamen lad være med at tænke så meget over det. Bare sørg for at lade være med at smide for meget kemi efter den. Yes. Også selvom det er nogle af de her pH-neutrale, bionedbrydelige og så videre der. Vent den her uges tid her, eller 14 dage, inden du begynder at pøse vand på den. Ikke? Penslerne her, gør det... Og så sprøjter jeg over det hele. Gør det som en god vane, hver eneste gang, du har brugt dine detailing-pensler. Lige meget om det er den her, eller om det er nogen som helst anden pensel. Få nu skyllet alt kemien ud af dem. Noget af det, vi ser på nogle af jeres pensler derude, det er, at hvis man ikke lige får den rengjort ordentligt, og lige får vredet vandet ud af dem osv., så står det hernede i den her ring her, der ligesom holder børstehåren til, og så den her ring her, den flækker, og så begynder børsten, den begynder stille og roligt at smide sin hår. Så sørg for egentlig at rense penslerne, når I er færdige med at bruge dem. Og så er der måske nogle af jer derude og siger, at ja, mine pensler, de gør det alligevel. Så vil jeg sige, så er det fordi, at du måske har valgt en billigere pensel, end hvad man ellers kan få. Fordi det er rigtigt nok, der vil være nogle pensler, selvom du gør meget for det, så vil de dø hurtigere end andre pensler. Hvad for nogle skal jeg så vælge? Jamen, kig på Goodstuff-penslerne. Det koster dobbelt så meget, eller en Braun. Det koster mere end dobbelt så meget som andre pensler, måske tre gange så meget, men til gengæld så holder det også mere end tre gange så lang tid. Så yes. Bare lige et tip herfra. Ja, og det var Workstuff, ikke? Pensler. Workstuff, ja. Yes. Workstuff, good stuff. Det er fordi, at ja, du ved, kender historien. Yes. Jamen, skal vi ikke bare få skyllet af nu, at sidde og hygge sig i 5 minutters tid? Det sidder jo egentlig stadig fint fast, var jeg ved at sige, ikke? Altså i betragtning af ja, både temperatur og alt muligt andet. Så... Havde jeg været rigtig smart, så havde jeg lige blandet min vaskeshampoo og så videre, ikke? Også, ikke? Så kunne jeg have gjort det klar i mellemtiden, ikke? Men nu spuler vi den lige af. Ja. Skal vi starte hernede, hvor at bilen den typisk er mest beskidt? Yes. Jeg vil sige, ærligt talt, hvis ikke jeg arbejdede her, Mathias, så havde jeg ikke givet håndvasken. Det er også rigtigt. Så havde det der været fint til mig. Præcis. Den er ren. Og det er jo også, altså det er jo det, vi bestræber os efter.
Altså det her med, at det skal være så let for os som muligt at vaske bilen. Som jeg sagde lige før, det der med, jamen det her det bliver bare en let berøring med vores vaskehånd med en shampoo. Spule af, og så tørre den af, og så er vi færdige. Ja. Så ja, det betyder altså bare for dig, hvis du bruger den her graphene coating her, jamen så kommer du altså til at handle mere, eller undskyld, kommer til at handle mindre hos os. Det beklager I. Eller det beklager vi meget. Det skal vi undskylde på forhånd, at du kommer til at spare en masse penge, når bare de biler godt for sejl. Så har vi jo hørt, at der er nogle af vores kunder, de biler konerne ind, at man kan bruge det til afkalkning. Nå, ja, det er rigtigt, ja. Man kan stadig købe bilplejeprodukter til hjemmet. Ja, lige præcis. Ja. Du skal nok få stillet din facelift. Det bliver bare med et eller andet. Yes. Nå, lad os lige få spulet resten af kalorius heraf. Jeg vil sige, altså det er jo ret krads, at det kan det her. Altså det er jo et produkt, som du kan få i håndkøb. Det er jo noget, alle kan i princippet påføre derhjemme. Og for bare 5 år siden, hvis man skulle finde en coating, som der havde den her effekt her, jamen så skulle det laves hos en professionel, og det kostede rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Men er det klart nok, det holder jo ikke lige så lang tid som en professionel coating, men igen det der med, hvis man går og vedligeholder ordentligt på det, så skal man nok få glæde af den her coating i rigtig, rigtig lang tid. Og så er nogen, der siger, hvor lang tid er det så? Jamen det er i hvert fald minimum et år, vil jeg sige. Ikke? Så kan man sige, Mathias, med sådan en lille bil som den her, der er mit gæt, du brugte vel kun nu siger jeg, halvdelen af coatingen, måske ikke engang. Men, jeg brugte ikke særlig meget. Nu var det der en 50 ml flaske. Jeg mener, det er noget med, at de laver det om, så det bliver 30 ml flasker også. Så det bliver måske lidt billigere i fremtiden også. Lad være med at hænge mig op på det. Men det mener jeg. Ja. Så kommer prisen måske også ned. Og ja, der er i princippet til flere gange. Nu vil jeg så sige, altså lad være med at åbne en coating, og så tro, at den har samme performance, hvis du påfører den igen et år. Så påfør den og være glad, og eventuelt så gå to kammerater sammen, og så købe en coating, og så påføre den på begge jeres biler. Jeg vil sige, at den her BX'en her anbefaler vi, at man lægger i 2 lag for at få den bedste performance. Og der vil jeg sige, jamen normalt så plejer vi at sige, at 15 ml det dækker 1 lag på en bil. Så man siger, sådan 30 ml det passer fint til en enkelt bil i 2 lag. Ikke? Yes. Jeg spuler lige lidt mere. Ja. det er altså bare for vildt, det er det altså. Og man bliver bare sådan et stort legebarn, ikke? Og så er man på vej mod 40 og kan glæde sig over sådan nogle ting der. Men det er jo sådan noget, også i det her community, det er sådan noget, vi har sammen. Det er sådan noget, kun vi forstår. Og så er alle mulige andre, de synes, at alt muligt andet er fedt. Så må det må være sådan. Det tror jeg. Mm. Dit viskerblad her, Anders. Ja. Det ser jo også meget fint ud. Det er nogle bitte små vandkrystaller, man får. Og igen, din bagkofanger, ikke? Plads der fik den også. Der røg den også på. Ja, så der hæfter det jo heller ikke. Nej. Det er også en af de klassiske steder, den bliver beskidt. Der, ja. Kan man sige, der er lidt et sted, hvor man har brug for noget håndvask hernede, kan jeg se. Du har jo nok et eller andet hængsel derinde, som der er smurt med et eller andet, ja. og så render det ned af her. Og hvis man lige, hvis jeg lige gør sådan her, godt se, så har jeg allerede brudt den, ikke også, ikke? Så vil du se, jamen der skal jo ingenting til, for at vi får det rent. Det var for at vende tilbage til det der, hvor jeg tænkte, det var, jeg behøver ikke at håndvaske den bagefter. Ej. Og det kan man sige, så er der alligevel, så vil der være nogle steder, hvor at det, så må jeg sige, så bygger det sig en lille bit smule op, ikke? Jo. Så vi siger, altså igen det der med, så altid lige for at vaske den med en shampoo. Hvis det var, at vi bare gjorde det her, og så lad os tage, vi siger, vi tog vores blåblæser, og så blæste vandet af den,
Eller hvis vi ikke havde en blæser, så vil vi jo tage vores tørhåndklæde, og så vil der altid sidde et eller andet i overfladen, så vi vil smøre rundt, og så fanger vi lige en eller anden lille sten eller sandkorn, som der sidder inde i en liste eller et eller andet der, og så trækker vi det med ud på lakken der, og så får vi lige ridset det og sådan noget der. Nej, du kender resten, ikke? Yes. Kan du ikke snart have nogle andre hjul på? Det er lidt synd, at den står så fint der, og så kører du rundt på de der hjulkapsler der. Og man kan jo få et par nye hjulkapsler. Anders, for fanden, mand. Der kan jeg godt høre, Mathias, der har du vundet dig en opgave, at du skal ind og kigge på den blå avis, hvad du kan finde. Tror du kan få en ny alufælde, eller hvad? Hvis du sidder derude og ser med og har en C1'er, eller har haft en og har nogle pæne alufælde til Anders' C1'er, så skriv lige ned i kommentarfeltet her, så hører vi gerne fra dig. Ikke, Anders? Yes. Godt. Nu havde vi jo lige vores lille insektfjernertest, og man kan sige, jamen, hvis vi skulle sige et sted, hvor at det nok krævede en berøring mest på bilen, som det er nu, jamen, så havde det været, eller så er det fronten på bilen, som der kunne trænge mest, ikke? Fordi der har vi haft nogle insekter, godt nok fjernet det med insektfjerner, men der sidder stadigvæk en lille bitte hinde tilbage efter insektfjerner, som der lige skal have en berøring for, at de kommer helt 100% væk. Men det er altså også det, vi kan hisse os op til i dag, tror jeg. Ja. Yes. Håndvask. Håndvask. Ja. Det er det kugle? Det er jule bag hjemme hos mor. Nå, det er den der. Ja. Yes. Gustav Pure Shampoo. Og så lige sådan en Autoglans Super Wool bandit her. Altså, det er jo fordi, vi vil være ekstremt skånsomme. Så bruger vi sådan et vaskemedie der i uld. Så det er en af de mest skånsomme, hvor man ikke, kan man sige, har behov for noget rengørings, eller hvor man ikke har behov for voldsomt meget rengøringskraft. Ja, altså helt generelt, så det vi søger er jo bare et eller andet, vi kan berøre overfladen med, så skånsomt som overhovedet muligt. Det er klart nok, hvis man havde en eller anden bil, som der var særlig sart, lad os sige en eller anden sort uden metallic, japaner eller ja, koreansk billak, ikke? Så sådan noget der, det var måske lige skridtet bedre end en mikrofiber, ikke? Yes. Og så har jeg lige fået den skudt med op. Sådan der. Og så, som vi kender det, op fra og ned. Mums. Så er det bare, du kan se, hvordan den coating den afskyer shampooen, ikke? Når jeg kører hånden henover, ja, så forsøger den at fjerne shampooen, ikke? Det kan man sagtens se. Men man kan sige, at du observerer vel egentlig ikke så meget. Altså, du kører hurtigt henover, og så du har allerede, vi har jo allerede set, der næsten ikke er noget. Så, der er ikke så meget. Altså, vi ved jo fra tidligere lige med din bil der, at det der med flyverusfjernelse og sådan noget der, det bør man gøre ret ofte, ikke? Jo. Ikke hver gang vi vasker, men lad os sige, der går 10 dage, inden vi vasker igen, så er det måske en fornuftig idé om 10 dage, og så måske lige køre med lidt flyverustfjernelse, sådan hist og pist. Tror du, du har fået noget flyverust allerede her efter 3 uger? Ja, det får du lige så snart, at du har kørt, jeg vil sige, lige snart du har bremset første gang, og ligget ude på motorvejen bag en bil første gang, der har bremset op eller sådan noget der, jamen så får du det lige med det samme. Yes. Og igen det der med, jeg har snakket om det før, det der, den keramiske coating, den redder ikke verden, men den gør din bil nemmere for dig at vedligeholde. Og det er derfor du skal gøre det. Hvis du må finde ud af, Mathias, nu her under vasken, så er der et sted, hvor den ikke afskyer vandet, fordi at du har glemt at coate den. Ja. Det område. Kan man så coate det område? Jamen, jeg har et skide godt input til dig der, Anders. Ja. Det var jo derfor, at jeg puttede to lag på. Nå ja. Fordi når jeg putter to lag coating på, det er lidt ligesom det der, når vi maler plankeværk. To lag, så er vi sikre på, at vi får god dækning. Og det er nærmest lige meget, hvilken coating det er, du bruger. Også selvom der kun står, at den skal på i et enkelt lag, så giv den to.
typisk skal jeg sige, at hvis der ikke er skrevet noget om, hvor lang tid man skal vente imellem lagene, så regn med sådan i sommermånederne, at du kan coate bilen, og så når du kommer op til det panel, hvor du startede med at coate og tørre, så kan du coate det der igen. Så cirka en times tid. Det er sådan mere reglen, end det er undtagelsen, vil jeg sige. Så det du siger, det er, at jeg kan ikke gøre det nu. Det er for sent. Altså, du kan jo gøre alt, men om jeg sådan lige synes om det, det vil jeg sige nej. Det, okay. Det synes jeg ikke om. Så vil du tænke, hvordan, så jeg lever med det, som det er. Ja. Og så kan man put sige, den, så tager jeg det i næste omgang, hvor jeg skal have en ny lagt på. Put en quick detailer på, yes. En, som der har lidt vandafvisende effekt, og så nøjes med det. Ja, kan du så mærke, at den er særlig glat også, altså inde bagved eller hvad? Altså udover selvfølgelig, at der er glidemiddel i shampooen og alt det der. Jeg ved ikke, om det siger sig selv. Jamen det er nok svar nok, ja. Og nu fik du alligevel lagt den lidt for langt om. Ja. Det synes jeg. Yes. Og nu er det her jo ikke en flade, som der er, jo, den er der skrå, ikke også? Ikke? Men jeg kunne nok finde en frontklap, der havde en skrabere vinkel. Ja. Så altså, jo, altså. Den er også super glat, den her, og shampooen er glat og sådan noget. Det hele hjælper. Men coatingen, den er også glat i sig selv, og det, ja. det er en af de her fordele, man har ved graphene coating. Jamen, jeg håber, I synes, det er sjovt at kigge med ud i de der vlogs der. Jeg kan godt forstå, hvis der er nogen af jer, der synes, at det er det samme, I gør hver eneste gang. Skummer den ind, og så vasker den og sådan noget. Men det er sådan lidt mere alt det ind imellem, som vi håber, I får en lille bit smule ud af, fordi det er derinde, alle de der små tips og tricks, der de befinder sig. Så det, nogle gange kan det godt være lidt svært at cutte det ned til en enkelt video, fordi nogle gange så handler det om, det er lige det, vi kommer til at snakke om på dagen, og det kan godt være meget forskelligt. Så spol i videoen. Vi skal nok prøve at lægge lidt kapitler ind. Det er det, vi begyndte på i videoerne, sådan så at man kan spole lidt ind til det, man måske synes, der er kernen. Yes. Men så alligevel, så kan det godt være, at jeg plaprer om et eller andet i mellemtiden, og så går man måske et glip af det. Så jeg vil selvfølgelig opfordre jer til at se hele videoen. Og hvis I synes, de her videoer her er gode, giv os gerne lige et like. Skriv lige gerne en kommentar. Det kan Googles algoritmer rigtig, rigtig godt lide, og så bliver vi glade, og så er der flere, der ser vores videoer, så får vi flere followers, og så får vi lyst til at lave flere videoer af de her. Det var lige lidt reklame. Altså den her shampoo her, Anders, ikke? Man får helt lyst til julebagen, når man går og vasker med den. Det er den forkerte sæson, ja? Jo, det er lidt forkert. Det burde være sådan en, man burde vente med at sælge kun til jul. Det er sådan lidt, der er lidt vaniljekrans over det, ikke? Min vaskehånd laver altså ikke andet end den bare. Altså, jeg lægger slet ikke noget tryk på. Hvad med hernede, hvor der sad noget her? Det, ja, det er vi ikke. Ja, okay, så det var simpelthen bare simpel berøring, ja. Og så var det klart. Altså, yes. Og jeg kan faktisk se hernede, ikke også, ikke? Hvis du lige zoomer lidt ind på det, ikke? Sådan lige her ved min finger, der, kan du se? Ja, den er fluorost. Der er faktisk en lille smule sort partikel allerede, ikke også, ja. Ikke? Så i princippet, jamen, så burde vi jo behandle for det allerede nu, for at få det væk, ikke? Og det er bare lige så for at sætte en streg under det der med det der flyverost der, ikke? Hvor tit skal vi gøre det, og sådan nogle ting der, jamen. Kører du mange kilometer, så er det tit. Kører du ikke særlig meget, så er det måske ikke så tit. Bor du tæt op ad en jernbane og holder din bil meget udenfor, så er det måske tit, selvom du ikke kører særlig mange kilometer. Så igen, der er flere ting i det. Afspulning. Yes. Så du det? Og det var selvfølgelig vandafvisende før, ikke også, ikke? Oh. Men det igen det der med, vi lige får brudt den der meget, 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 meget fine film, der er, ikke også, ikke? Så siger det lige skraldebange. Det dur. Det dur. Ja, det dur, gør det. Altså. Det dur. F-
fordele og ulemper ved keramiske coatings. Man kan sige, hvis du står og vasker derhjemme, og vandet det ligger, som det gør nu her. Man kan sige, nu er den her kontaktvinkel på taget her, den er jo ikke særlig høj, forstået på den måde, at taget det er meget fladt. Så vandet det ligger der. Så hvis du nu står en dag med din grafin eller hvilken som helst anden coating og vasker bil, så er det en god idé, lige så snart du har spulet af, se at komme i gang med at få aftørt den, fordi ellers så vil det vand, som der ligger på den, jamen altså du vil få ret hurtigt få kalkpletter, fordi at fordampningen det starter sådan lige med det samme. Så altså, selvom det ser fedt ud og alle sådan nogle ting der, så af med vandet. Så jeg får vandet af. Yes. Der er jo nogen, som der vil synes, og der er også rigtig mange holdninger omkring de her graphene coatings her. Det synes jeg, det er helt okay. Og der er jo nogen, der synes, at den her graphene ting her, den er lidt en gimmick i forhold til så mange andre coatings og de egenskaber. Og det vil jeg både give ret i, og så vil jeg også sige, at man er helt forkert på den, fordi det kommer lidt an på, hvad det er for nogle produkter, som man løber efter, fordi der er bare forskel på graphene-produkterne. Der er dem, som der siger, at det er graphene-produkter, og så er der dem, hvor er produktet det rent faktisk er i. Og så kan man så sige, at der er også i det her produkt her, men det kan være simpelthen så lidt, så der er bare så lidt i, for man kan kalde det graphene. Og så er der coatingsene her, hvor du reelt set, når du kigger på væsken, så kan du se, at den er i flasken. Så ved jeg godt, det er kun sådan en bundskraber her i flasken, men jeg er også ret overbevist om, at hvis man kunne putte mere i, som teknologien den er til det på nuværende tidspunkt, så havde man også gjort det. Så det er nok mere et spørgsmål om at få udviklet produkterne til at gøre dem vildere, ja, end de er nu. Ikke? Og det kan man næsten dårligt ikke forestille sig. Hvad siger du til det, Anders? Jamen, den er blevet fin. Det er ikke ret meget, der skal til. Overhovedet ikke. Og altså, hvis du er typen derhjemme, der tænker, men altså, kan jeg ikke putte et eller andet på bagefter, så det bliver endnu vildere? Jo, selvfølgelig kan du da det. Der findes altid et eller andet. Artdesign, de laver jo, hvad skal man sige, deres quick detailer. Vi skal nok vise den på et senere tidspunkt, når jeg sådan synes, det vil være relevant. Som simpelthen vil være med til at booste den her effekt her, som den har, men altså, det er jo slet ikke nødvendigt nu her. Så hvis du skulle give den noget lige noget nu her, så ville du måske gøre det på noget ruder eller noget andet? Ja, altså, præcis. Ja. Så er det sådan noget, vi var ude i, ikke også? Ikke? Så, yes. Hvad skal vi gøre? Skal vi blæse, eller skal vi tørre? Jamen, hvad er bedst? Jamen altså, det er jo klart nok, at jo mindre vi rører ved bilen under vores rengøring af den, jamen desto mere skånsom er vi. Så man kan sige, jo mere vi kan, tørre bilen eller rengøre den, uden at vi rører den, jamen jo mindre risiko er der for, at vi ridser den undervejs. Og vi kunne godt lige prøve at tage den lille blå her, ja. RS. Fordi jeg tror egentlig, at bilen her, det er egentlig meget godt eksempel på, er den kraftig nok? Det får vi at se. Altså man kan sige, at hvis den kan stå fra den ene side og blæse over ud og på den anden side taget, så er den vel kraftig nok. Kan den det, tror du? Ja, det tror jeg godt, den kan. Mm. Altså det, jeg synes, der er fedt ved den, det er jo, at vi... Sådan der, den var tændt, den var lat. Det er jo, at det er jo sådan det er jo en handy ting. Og jeg synes også, der er rigtig god blæsekraft i den. Den er sådan lige hurtig at tage frem og så videre, hvorimod de andre modeller, jamen det er jo sådan noget med, hvor man skal stå og med alle mulige ting for at ligesom at komme i gang. Det behøves man ikke med den her. Nej. Så man kan sige, det er sgu fedt. Så kan man sige, du har jo ledning her, som du slæber efter, så det er måske det, som der er, hvad skal man sige, ulempen ved den. Men lad os prøve at starte her med taget, Anders. Yes.
Altså jeg vil sige, at siderne der, der løber det jo vanvittigt hurtigt af i hvert fald. Så taget, kan man sige, der ligger stadig lidt mikro vand ovenpå. Der skal man, altså det er klart nok, hvis man vælger ind i de store, så får man lige lidt mere blæskraften, så man ikke... Der blæser du måske mere af, i stedet for du flytter det lidt mere rundt med den her. Men du kan jo se her, altså langt hen ad vejen, så altså, bare din bil den er godt for sejlet, så vil sige, så kan du reelt set godt nøjes, vil jeg sige. Oh, altså man kan sige, man undgår ikke, at der kommer til at ligge lidt rester rundt omkring, hvor du skal efter det med et håndklæde. Nej. Eller også så skal du i hvert fald være villig til at bruge rigtig lang tid på at tage en med sådan en. Det er det. Altså det her, det sørger ikke for, at det er 100% berøringsfrit, men du kommer ret tæt på, vil jeg sige, ikke også? Ikke? Så, og igen det der med, jamen er bilen godt forsejlet, som din den er her, Anders? Jamen så er de helt fantastiske at bruge. Har du slet ikke noget forsejling på, hvor vandet det bare ligger fladt, jamen så glem at bruge de her blæser her til at tørre din bil af efter vask. Fint nok til at få vandet ud af kroge og kanter og sådan noget der, men til at tørre den, glem det. Yes. Nå, du tørrer resten. Yep. Særligt sådan et sted der, Mathias, det er vel sådan et, der kan man sige, meget bedre med sådan en maskine her, end man vil kunne gøre det med et håndklæde. Ja, det får du aldrig ud af med et håndklæde jo, så det, der kan man lige så godt nærmest give op, kan man sige, ikke? Jo. Hej, Frederik. Hej. I er i gang med lidt vask. Ja, nu var det på tide af Anders, så den lige fik en lille tur med lidt vand. Nå ja. Men prøv lige, det kan vi godt lige tage med. Farmoment. Hvem var der klikket? Det var Martin, der tog en sikring en dag. Hvis du har sådan en badekar, som vi har derhjemme, det er nok de færreste af jer, der har. Men hvis I nu har det, så må man så sige, en af ulemperne ved den her, det er jo, at man slæber en forlængerledning efter sig. Og det kan jo godt være, at der måske lige lå en vandpyt eller et eller andet i ens indkørsel. Og så kommer den altså lige til at ligge hernede i. Og så ved I godt, hvad der sker, ikke også? Ikke? Så man kan sige, hvis man skal sige noget i forhold til den her ledningløsning, jamen så er det lige det her, ikke? Ja, så man skal lige holde øje med, hvor den kører hen. Man skal lige tænke så om, og det er jeg jo en af dem, der er ansat her, som der er allerbedst til. Ja, lige præcis, og det var derfor, jeg trådte på ledningen for dig. Og lige et tip med de her blæser her. Nu gør jeg det også fuldstændig, som du overhovedet ikke skal gøre det. Sådan er det engang vel. Det er... Blæs lige spejlhusene. Blæs dem allerførst. Fordi der sidder bare så meget inde i kroge og kanter og sådan noget der. Så hvis du først blæser alt vandet ned her, og så du blæser ind i spejlhuset bagefter, så kan du starte forfra med at blæse nedad. Yes. Sådan der, Anders. Så tror jeg egentlig, at det, som vi nogle gange har tilbage, det tager jeg altså lige med håndklæder. Yes. Så tror jeg egentlig godt, vi kan kalde det for i dag. Ja. Og det var fuldstændig korrekt. Skulle du derude... Læg inde med et par pæne alufælge til sådan en C1'er, så hører vi rigtig gerne for dig. Kalder alle C1-ejere. Er der nogen? Et af Aigo. Aigo er det også samme? C1, hvad er det? Det er de der trillinger. Aigo, C1 og hvad? 107. 107. Så vil vi rigtig gerne, høre fra jer. Andersen gerne vil, han vil gerne, ikke? han vil gerne have noget andet. Hvad er din mailadresse, den her, Anders? ag@kakafreaks.eu. Ja, ag@kakafreaks.eu. Hvad er dit budget? Skal vi lige... Det kommer ind på, hvad det er for noget, jo. Nå ja, det er også rigtigt. God point. Jeg vil sige, det skal ikke overstige bilens værdi, jo. Så det ikke er verden, jo. Så vi skal ikke have et eller andet BBS splitfælge. Nu ser jeg det jo ikke. Det er jo ikke meget vel. Det er jo bare sådan lige hist og pist, jeg har lige behov for at tørre en smule. Og hvad gør du? Kigger du bare efter, om der sidder noget vandperler, og så tager du, hvis det er tørt? Så, det gør jeg altså. Ja. Også bare, man kan mærke her, når man kører håndklædet henover, at den er bare super.
super glat stadigvæk lakken her. Så mega fedt. Sådan der. Så lige lidt heromme bagpå. Skal vi lige lave lidt reklame? Det kan du godt. Vi har jo herude, der har vi jo lidt campingplads. Så kan man låne en kano, så kan man sejle herud til. Så man kan lige sejle ud til forbi Car Care Freaks, og så lige købe lidt bilplejeprodukter. Og så kan man lige... Så kan man campere også. Og så kan man campere, ja. Så kan man sejle videre igen, ja. Ja. Broby Kano. Ja. Hvis I skal ud og hygge lidt her i sommerferien. Sådan der også. Ved du hvad? Nu tror jeg altså, at vi er ved at være der. Ja, der er der. Prøv lige en gang at se. Ah, lige lidt hernede. Jeg vil sige, nu fik vi strukket den lidt, men man kunne vel reelt set godt have klaret det på, nu siger jeg, en 20 minutter siden. Ja, det, nu står vi jo og snakker om alt muligt, ikke også, ikke? Så det kunne godt have været gjort meget hurtigere, hvis det var, ikke? Hvad er der med at sige? Super nem vedligeholdelse af sådan en vogn der, som der har fået noget Art Design BX coating. En sækfjerner, skumforvask, shampoo, aftøring. Yes. Det er vist, hvad vi kan holde det til. Ja. Tak fordi du kiggede med i den her video her, og vi ses i den næste. Hej.